Morgenstund. Livet går i gang. Ja, ham her, han skal nu have fyraften. Og ja, han har lavet rundstykker til alle de andre, der nu jager på arbejde. En ny dag foran. Ja, bare vi nu når det. Tiden, et begreb ifølge Einstein. Lad os da dreje den tilbage i tiden. Kun en snes år, for det betyder noget i det lille samfund. Ja, klokkerne er de samme, men nu er der storkerede på toppen af landsbykirken. Et lille samfund på et par tusind sjæle. En by, hvor man kendte hinanden. Hvor et nyt ansigt vakte opsigt. Og ja, nu er vi på Vestergården, og de små lavbenede fjerduske skal også have deres morgenmåltid. Jo, det er en ny dag i Lillebyen. Lillebyen, hvor hanerne endnu kalder godmorgen med strakt hals og dirrende fjer. Hvor luften endnu har denne krydrede duft af dyr, husdyr, hestens varme, gode duft. Hvor fuglene ikke har vanskeligheder ved at finde redeplads, og hvor smedens håndværk leverer rytmeslag under idyllen. Hans Peter Jensen hed han, men blev kaldt Hammersmeden. Her kommer han i skjortærmer. Smedjen lå på hjørnet af Højbjergvej. Og der har vi en kunde på vej ud fra Carl Thomsens plads. Ja, Højbjergvej. Der snodede sig mageligt vesterpå. Hun har sandelig travlt, den lille. Små venlige huse, skulder ved skulder. Ja, skulle man i grunden tænke sig, at vi kun er tilbage i 40'erne. Nå, hun skulle møde en veninde. En sammenkomst bag Weimann Nielsens hus. Og her er Niels Karl. I sin tid Danmarks stærkeste mand, bryder og bokser. Glimrende målmand. Han dækkede målet totalt. Med maven tromlede han modstanderne ned, men med nænsomme hænder kærtegnede han sine elskede katte. En anden berømt herlevit fra tiden, Kretschmer, Oskar Kretschmer, der boede i sit selvbyggede hus nede ved Engløbet og nød livet sammen med sine mange dyr. Specielt var hans store lidenskab brevduer. En gang kendt restauratør i København, men han foretrækker alligevel til sidst ensomheden herude på landet. Jo, for på landet, det var det i de tider. Hygge og idyl. Der har vi Petersen fra Herlevgård. Ja, tiden går. De glider på afstand, de gamle minder. Her ligger Louise Lund. Og Herlev Kro var vidt berømt. Haven var opvarmet, som det hed. Skal vi kigge ind, selvom den er tom og øde? Det er lige før alt skal væk. Men fest har her været. Lystige toner har lyttet, og dansen gik på estraden. Et udflugtsmål for københavnerne. I dag vil vi Herlev Kro besøge, for her kan de livet for os forsøge. Det er vist ikke Goethe. Københavnerne tog på landet, når de tog til Herlev. Markerne strakte sig rundt om, og herude lå gårdene. Kagsgården eller Kavsholm var en af dem. Omgivet af store træer, en rigtig gård, som en gård skal være. Fru Andersen Kavsholm havde en masse katte, elskede dyr. I det hele taget synes der have været en udpræget dyrekærlighed hos de gamle herlevitter.
Op imod Hjortespring fandt man Køllegården. Nu skal han vist ind og have sin morgenkaffe. Jorden var ikke værst herude. Nogle steder måske lidt stiv, men den var velnæret og afgrøden pæn omkring Herlev og Hjortespring. Villa Bliktag var et godt hus. Det fungerede som stofklods. Folk kørte ind i det, når de ikke kunne bestemme sig, om de ville tage til højre eller venstre. Og det er jo Worm fra Birkholm, der kommer der på cykel. August Worm. Lille Birkholm i Hjortespring opførtes af baron Løvenskjold til Løvenholm i 1860. En betydelig gård. August Worms far, proprietær Christian Worm, som også boede her, var Herlev Sogneråds første formand. Lidt længere ud af Clausdalsbrovej ligger Clausdal. Også oprindeligt en af de gamle gårde. I 30'erne købtes den af frøfirmaet E. Olsens enke og blev forsøgsgård. Drivhuse strakte sig i stort tal bag. Alt muligt dejligt voksede frem. Frodighed omgav bestyrer Ole Christiansen i hans daglige virke. Gennem landskabet, der frodigt svulmende strakte sig mod Hareskovens bryn, mod Bagsvær, snor Gråpilevej sig. Nede i svinget Holmegården, hvor nu hjemmeværnet holder til. Lidt længere ude Kildegården, hvor Hjortesprings første skoleundervisning fandt sted i længst forsvundne dage. Gråpilevej snor sig fornøjeligt gennem det skønne landskab. Og hvor vi nu møder en fredelig mælkemand, kunne man under svenskekrigen møde Budstikken. En af Svend Gønges folk på hamrende Hove bragtes hemmelige ordre mellem Bagsvær og Hjortespring. Holmegården var et led i den underjordiske kamp mod svenskekongen, der havde belejret København og lå oppe ved Brønshøj. Det er ganske morsomt, at Holmegården i dag er overdraget hjemmeværnet. Nu er her idel, fred og idyl. Her er en fremrykning. Det kunne se ud til, at nogen kan vente en større invasion. Og det kunne se ud til at være Holger Hansen og Emilie. Holger Hansen var også engang medlem af Sognerådet. Jo, nu kommer sønnen hjem. Børge. Og næste generation venter på far. En af Gråpilevejs dejlige gårde. Hvor Hjortespring nu ligger, lå i sin tid landsbyen Tubberup. 1672 blev den nedlagt, og den kongelige sædegård Hjortespring oprettedes på jordene, og Christian den 5. forærede den til sin yndling, overjægermester Joachim Vincent Hahn. Antagelig lå den her, hvor nu Gammelgård ligger. 1738 kom den igen under kronen, der lod bygningerne nedrive og anvendte jorden til høavl for Livgardens heste. 1770 udskiftedes den i 11 bøndergårde. Lige i nærheden ligger slottet. Ingen ved, hvorfor dette dejlige hus hedder sådan. Har det rummet kongelige gæster under jagterne på de kongelige vildbaner her? Og ja, der skal jo arbejdes. Ikke al idyl er det bare driveri. Og det er Carl Jørgensen og nevøen, der er ved det grundlæggende arbejde for alt givtigt landbrug. Mens fruen tager sig af renligheden. Carl Jørgensens gård ligger som nabo til Hjortespring skole. Og her er liv og larm allerede da. Selv om der er blevet nogle procent flere børn i kommunen sidenhen.
Heroppe i Hjortespring fandt man også Højergård, en arkitektonisk perle. Og på hjørnet af Clausdalsbrovej og Skinderskovvej har vi købmand Peter Knudsen, engang kommunens sognerådsformand. Og som nabo til ham, smedjen på Hjortespring. Carl Christensen var den eneste beslagsmed, da smeden nede i Herlev ikke beslog heste. Så har vi den varme sko, frisk fra Essen, og stoffer kan gå i gang. Den lille smed, der ikke var større, som man sagde dengang.